Jamen er den her, det er su. Er det ikke lidt gammeldags med det her? Hvorfor? En etter? Ja. Så skal vi til her. Men for helvede. Nej, vi... Hov, vi skal lige have lyne her. Jeg skal lige have den. Skal jeg afsted nu? Hvad? Ja, vent lige lidt. Skal lige ud og sæbe. Ole. Lars, vent lige. Skal jeg afsted nu? Ja. Kom ud. Lars! Kom ud. Så er der basser. Den har jeg. Nej, ellers tak. Det gør jeg fandme selv. Kæft, han lugter, mand. Han var helt i opløsning der, da jeg skulle hive ham op. Skal vi egentlig ikke tage tilbage? Vi har fået fri for et kvarter siden. Jo, vi kører minutter nu. Kører minutter? Ja. Skal du køre flere minutter nu? Nej, det er ikke den skade.